Ja, goddag. Velkommen til denne byvandring rundt i det indre Aarhus, hvor vi går en tur rundt i vikingernes fodspor. Vi vil dog også gå lidt længere op i historien en gang imellem, op i tidlig middelalder, eller også se nogle lidt nyere ting undervejs. Men den røde tråd igennem turen, det vil være vikingerne og hvad der er fulgte. Vi har her foran domkirken. Der har vi allerede et første spor, kan man sige, fra vikingetiden, som vi står og kigger på derude. Der er en stenflise her foran domkirken, og det er en afstøbning af et gammelt stykke egetræ, som man fandt i en af de brønde, der var her på torvet. Op i middelalderen, der var der nogle fælles brønde her på torvet, hvor indbyggerne i Aarhus, de kunne komme og hente vand. Og da man så lavede renoveringen af torvet her for nogle år siden, der fandt man så sådan en gammel side, en side af en af de gamle brønde, en egetræsplanke. Og det fandt man ud af, at det måtte have været en egetræsplanke fra bunden af et vikingeskib. Og der kan man se, der er indgraveret en figur, og det er faktisk et spil. Og det er et spil, som vi i dag kender som spillet mølle. I vikingetiden kaldte man det nitavl, for man spillede faktisk brætspil dengang, også andre brætspil. Og det har jo været på de der lange vikingetugter, hvor man så har siddet ude på søen, på havet, og kunne forlyste sig med sådan en omgang spil. Fordi det har jo virkelig sikkert været kedeligt at være afsted så længe af gangen, som man var. Men når vi nu står her i det midten af Aarhus, så må jeg sige, at indtil for nogle år siden, en del år siden, så forstod man det sådan, at byen var opstået som en middelalderby her omkring domkirken. I virkeligheden fandt man ud af ved nogle arkeologiske undersøgelser senere, at det viste sig ikke at holde stik, at byen faktisk var af meget ældre dato, end man troede. At byen faktisk var grundlagt omkring 770. Nede ved Aarhus Å, den vej ud, nede ved det i dag, vi kalder derude, hvor åen mundede ud. Dernede, hvor dokken i dag ligger placeret, vores nye bibliotek. Og byen hed ikke Aarhus, den hed Aros, som betød byen ved åens munding. Der omkring 700-800-tallet, der var det sikkert ikke til en start en rigtig by. Måske bare en bosættelse, måske bare en sommerbosættelse. Men efterhånden blev det så til en rigtig vikingeby. Det lå godt ved havet, man kunne få skibene ind, og man kunne få skibene op ad åen og lave en åhavn langs med Aarhus Å. Men hvordan ved man så alt det? Ja, det er jo som sagt nogle arkeologiske undersøgelser, og der er foregået her omkring, og blandt andet lidt længere den vej oppe, gjorde man nogle meget interessante fund ved et sted, som i dag er kendt som Vikingemuseet, og der går vi op nu. Ja, jeg ved ikke, om I lagde mærke til, at det gik lidt op ad bakke, når vi gik fra domkirken og herop. Og det gør det, fordi nu står vi lige nu på toppen af den gamle vikingevold, der faktisk ligger hernede, og som omgav hele den gamle Aros, altså den gamle vikingeby, i sin tid. Men det er herinde bagved, at vi har Vikingemuseet. Der skete det, at man i 1964 ville lave en ny bygning her, den her bankbygning, I ser her. Og man gravede ud, og så fandt man nogle ting, som man synes var så interessante, at man hellere måtte få fat i nogle arkeologer til at undersøge, hvad det var hernede. Og der finder man så faktisk rester af den gamle vikingeby. Man finder volden, hvordan volden har forløbet rundt om byen, og man finder andre interessante ting dernede. Det betyder, at det her museum, det er et lille museum, som man kalder et in situ museum, at tingene faktisk, det vi kan se dernede, er fundet på stedet. Modsat Moesgaard, som jeg har en fantastisk vikingudstilling, Moesgaard, som ligger her uden for byen, også kaldt Momo. Men det er jo alt sammen noget, der er bragt derud. Hernede der finder vi, så at sige, the real thing. Altså, det blev fundet her på stedet. Og vi går en tur ned i Vikingemuseet nu. Da Vikingemuseet åbnede i sin tid, så accepterede banken, at man havde lavet det her museum, og de ville gerne have gæster hernede, dog kun i bankens åbningstid, formentlig af sikkerhedsmæssige årsager. For 2 år siden, der blev museet så åbent, så vi også kan invitere byens gæster, turister, hertil i weekender, og man kan komme ned for en beskeden entré og se det hernede. Det er lidt interessant, at man går ned ad en trappe, det gør man jo altid ned til en kælder, men der er anmeldt nogle årstal på trappen. Og det viser faktisk, hvordan man mener, byen den sådan har udviklet sig gennem tiden og er
blevet bygget oven på den gamle vikingeby. Det var jo sådan i gamle dage, der miljøbehandlede man jo ikke byggeaffald og sådan noget og kørte det væk. Nej, man jævnede det ud, og så havde man jo nogle affaldsdynger, som man også bare jævnede ud over det hele. Og dermed så er det typisk, at byerne de kom til at ligge højere og højere på den konto. Men nu går vi altså ned ad trappen og så at sige lige direkte ned i vikingetiden. Her på denne planche, der fastslås det, at vikingetiden den startede fra slutningen af 700-tallet. Og det passer også med, hvad jeg sagde, at altså Aarhus blev grundlagt, vikingbyen Aros blev grundlagt omkring 770. Vi er dermed en af de ældste vikingbyer i Danmark. Man siger, at vi er blandt de ældste af tre. De to andre, det er Ribe, og så er det Hedeby, det der nu hedder Slesvig, og som dengang jo var dansk område, men nu er tysk. Hvem var de så, vikingerne? Jamen, de var skandinavier, de var svenskere, nordmænd, danskere, og nogle af dem slog sig så ned her i byen. De har jo været berygtet for deres togter og deres røveriske adfærd, men det var ikke sørøveri og togter alt sammen. Der var også handelstogter, og de fleste mennesker, som man så... Altså dem, man kaldte vikingerne, det var dem, der så ud på togterne. Men altså, de fleste mennesker, de levede jo i byerne og var fredelige bønder og håndværkere. Det var sådan set flertallet af dem. Hvordan så en viking ud, når han så tog på togt? Han så måske cirka sådan ud. Det er en figur, man har fundet, og en hjelm, man har fundet der. Og så man kan se, der er ikke horn på hjelmene. Det med horn på hjelmene, det er jo det, man sælger som souvenirs, når man sælger vikingesymbolik og den slags sager. Men de havde altså ikke horn på deres hjelme. Det er en senere opfindelse, og det er faktisk Wagner, vi kan takke for det, den tyske komponist. Da han lavede Nibelungens Ring, hvor der skulle være vikinger med, der tænkte han, eller også hans regissør, de tænkte, at vikingerne de kom nok til at se mere frygtindgydende ud, hvis de fik deres hjelme forsynet med horn. Så det gjorde man, men det er altså en historieforfalskning. Lige her ved siden af, der kan man så se et lille kort, hvor man kan se, at vikingerne de virkelig kom omkring. Altså, der er ingen tvivl om, at succesen for vikingerne gennem de 300 år, det varede, det sluttede der omkring 1070 med blandt andet slaget ved Hastings i England, hvor vikingerne fik så læsterlige pryl, og der sluttede den der meget, meget flotte epoke, deres magtfulde epoke sluttede der. Men forinden var de jo virkelig på deres tugt og kom langt omkring. De var så langt over som Bagdad i øst. De var på Island, Færøerne i vest, Grønland, og endda Erik den Lykkelige tog til Newfoundland og fandt Amerika længe før der var tænkt på Columbus. Han kaldte det jo Vinland, det han fandt derovre. Altså på den her tegning, der ser man så, hvordan man har forestillet sig, at en vikingefamilie har set ud. Og størrelsen skulle passe. Altså, man kan se, at det var ikke sådan specielt høje mennesker. Vi ved godt, at vi sådan gennem tiden er blevet højere og højere. Det var altså en vikingmand der, med hans rigtige højde markeret på tegningen. Og det var og sådan, så høj var kvinderne så. Et af de interessante fund, man gjorde her, og lige på stedet her, det er det her, vi ser nede i montren. Det er faktisk et lille stykke vej. Man kan godt se hjulsporene. Det er en vej, der er lavet af egetræsplanker. Og man kan fornemme, hvordan vognene de er så kommet her. Det har været hestetrukne vogne. Og så er der jo faktisk et billede af det bagved, som en tegner har forestillet sig, det har set ud. Og det, man mener, det er, at det her har været del af en, så at sige, en ringvej, en ringgade, der har gået lige inden for volden, som man kan se her. Og det er faktisk sådan, at det er herude, man har fundet rester af den gamle vikingevold omkring byen. Man har så for anskuelighedens skyld her kunstigt forlænget det gadeforløb, så man ligesom får en fornemmelse af, at man har kørt hen ad en gade, har kunnet køre hen ad en gade her. Det vi står ved her, det er en model af vikingebyen Aros, sådan som arkeologer og historikere forestiller sig, den har set ud. Som jeg var lidt inde på, inden vi gik herned, at byen var omkranset af grave og volde. Vi havde havet herude mod øst. Det var jo sådan en naturlig vandafgrænsning. Så har vi Aarhus Å, som udgjorde en naturlig afgrænsning mod syd. Så var der gravet en kanal her mod vest, og en anden kanal, altså en voldgrav her mod
mod nord. Derudover var der jo så også en vold rundt omkring byen. Altså voldgraven var etableret før, men den blev forstærket af Karl Harald Blåtand, der var vores konge mellem 956 og 987 cirka. Og altså der blev volden gjort højere, og der blev også sat en palisade op. Så mente man jo også, at der på Harald Blåtands tid, at der var jo sådan kommet en slags arkitekter eller byplanlæggere til, så man kan se her, at der er en meget klar struktur, den måde gaderne forløber på i byen, og så kan man se husene, som var temmelig ensartede. Der var nogle, der var større end andre, men alligevel har de et ret ensartet præg. Så der var altså tænkt i noget byplanlægning allerede her sidst i 900-tallet. Inde i midten er der et stort plads, hvor der ikke rigtig er bygget noget, og det har man spekuleret på, og det er lidt markeret her på kortet, at det kunne være måske være en gravplads, det kunne også være et sted, hvor man dyrkede de nordiske guder. Men det er der andre arkeologer, der har betvivlet. Man har ikke fundet, gjort særlig mange ligfund på pladsen, som antyder, at det var en gravplads. Og der er altså også en formening om, at det kunne lige så godt være en åben plads, et torv, hvor man har haft marked og så videre, og et mødested. Kirken, domkirken ligger på den her plads i dag, men den kirke, der var i byen på det tidspunkt, altså sidst op i 900-tallet, den lå helt herude, og helt herude, det er så langt ud som Vor Frue Kirke, det er så langt ud som det nuværende Vestergade. Og der går vi ud, den går vi ud og kigger på senere. Ellers så ser vi jo så på fliserne her på gulvet, der er nogle gule markeringer. Og det er jo sådan, at banken ville jo gerne have lavet en rigtig kælder med et rigtigt gulv, så arkeologerne, da de var færdige hernede, jamen de efterladenskaber, de havde fundet af husene, af de såkaldte gruppehuse, de havde fundet nogle stolpemærker. Det var man jo nødt til at dække over. Men det blev så markeret i gulvet med gul maling, så man faktisk kan se konturerne af de huse, rester af huse, som man fandt hernede. Når man så kigger rundt omkring i de montre, der står i museet, jamen så ser man forskellige arbejdsredskaber, som er fundet her. Her ser vi så en rekonstruktion af af de huse, man så har fundet rester af her. Altså sådan kunne vikingerne godt have boet. Man forestiller sig, at det var de materialer, man lavede de her boliger af. Det er bekræftet af fund andre steder. Altså at man brugte træ, og at man tækkede med strå, som her. Så vil man se, at huset det er ligesom det er markeret herovre i hjørnet, at det har været gravet et stykke ned i jorden. Man kalder det så gruppehuse. Og hvorfor det? Der regner man med, at folk faktisk dengang har fundet ud af, jamen vi ved godt, hvis vi lægger noget ned i en kælder, så bliver det kælderkoldt, som man siger. Så bliver det 8 grader eller sådan noget hele året rundt. Og hvis man gravede husen lidt ned, så kunne man bedre holde en vis kølighed om sommeren inde i huset på den måde. Og det blev ikke så koldt om vinteren, når man gjorde det på den måde. Det er teorien bag gruppehusene. I et enkelt hus, et enkelt disse hus, gjorde man et usædvanligt fund. Der fandt man nemlig liget af en mand, et skelet. Det er ikke normalt, at man bare lod et lig ligge i husene, og der har selvfølgelig været spekulation om, hvorfor lå han der? Var det en, der var kommet i bad standing på en eller anden måde, og så blev han slået ihjel dernede, henrettet eller noget, og så har man bare ladet ham ligge. Men usædvanligt er det i hvert fald. Han var faktisk komplet, da man fandt ham. Det kunne godt se ud som om, at hovedet er slået i stykker, der ligger ligesom kun underkæben. Men det var fordi, da man gravede ud hernede, så var der altså en maskine, der kom til, inden man fandt ud af, at han var her, der kom til at slå hans hjerneskal i stykker. For ellers så havde han været helt komplet. Vi skal snakke lidt om kommunikationen i vikingetiden, udover den direkte mundtlige kommunikation. Papir og den slags havde man jo ikke. Men så havde man runestenene, og dem er der fundet et par hundrede af rundt i Danmark. Det var ikke gravsten, de blev ikke fundet som gravmonumenter. De blev faktisk fundet rundt omkring, hvor der var
hvor man færdedes, hvor der var vejkryds, og det var befærdede steder, de fandtes. Så det var en måde at meddele sig på, når man havde noget at meddele. Man kunne godt kalde det vikingetidens SMS'er, for de havde altid sådan en bestemt form, kort form, kan man sige, hvor man fortæller, hvem der rejste stenen, og hvem man rejste den for, og i hvilken anledning. Det var altid det budskab, der var på stenen, og ikke meget mere, fordi det var jo en besværlig affære at lave sådan en runesten. Der er fundet 5 her i Aarhusområdet, og en af dem er den der, eller næsten. Den blev fundet uden for Aarhus, et sted, der hedder Hørning, landsby, der hedder Hørning. Så den hedder Hørningstenen. Men her, den her, er altså en kopi. Den originale Hørningsten, den står ude på Moesgaard Museum. Den fortæller en lille interessant historie om vikingetiden, som også får nogle andre aspekter med. Som sagt, den fortæller, hvem der rejste den. Det gjorde Toke Smed, og han rejste den til ære for Troels, som var Gudmunds søn, som havde givet ham frihed og frelse, står der på stenen her, hvis man oversætter det fra runer til nudansk. Og hvad ligger der i det? Jo, altså Toke var smed, han var altså håndværker, og han rejser det i taknemmelighed mod en mand, som har givet ham frihed og frelse. Han har formentlig været holdt som slave, for de havde slave eller trælle, som de kaldte det. De havde slaver eller trælle i vikingetiden. Og så er han formentlig blevet frigivet, har måske fået lov til at tage den her uddannelse til smed, eller være den dygtige smed i forvejen. Og han har også fået nogle penge, så han måske kunne etablere sig. Så det er sådan en helt lille vikingetidsnovelle, vi har her. Vi skal lige se lidt på en anden, den har vi jo ikke stående her, men vi skal lige høre historien om en af de andre runesten, som vi har herovre. Vi snakker om Jellingestenene, og Jellingestenen, den store Jellingesten, vil vi snakke om. Den er rejst af Harald Blåtand, som vi har snakket lidt om. Og han fortæller også, at han har rejst den, og han fortæller, at han har rejst den til ære for sin far Gorm, også kendt som Gorm den Gamle, og hans kone Tyra, altså han, Haralds mor. Og så fortæller han så en lille historie om sig selv, for han var den Harald, som vandt sig hele Danmark og gjorde danerne kristne. Altså han samlede Danmark, det er det, han praler af, og det er også rigtigt. Han var den første vikingekonge, som ligesom fik hold om Danmark, Norge og en del af Sverige også. Og han kristnede danerne, ja, det fik han hjælp til, og det gik måske ikke så stærkt. Vi blev officielt kristne i tiden med Harald Blåtand, men det var nok ikke lige med et trylleslag, at vi blev kristne, men det vil vi komme tilbage til senere på turen. Det, der er lidt sjovt med Harald Blåtand, hvorfor hedder han Harald Blåtand? Jamen, det har sikkert været et øgenavn. Han var ikke lige populært i alle kredse. Han fik blandt andet adskillige adelsmænd, eller de finere slægter dengang, til at arbejde ret hårdt for sig, og det var måske ikke lige populært. Der har nok været mange, der havde dårlige tænder, for det var det, det handlede om, og havde både blå og sorte tænder dengang. Så det var nok ikke specielt, men han fik altså det der øgenavn Harald Blåtand, altså Harald med den dårlige tænd. Det, der så er ekstra sjovt, det er, at i begyndelsen af 90'erne, der skulle den svenske elektronikfirma, det svenske elektronikfirma LM Ericsson, de opfandt faktisk Bluetooth-teknologien. Men den hed ikke noget, den teknologi. De skulle finde et navn til den. Og så kom de efter, jamen, hvad er det, vi kan? Vi kan forbinde ting, vi kan kommunikere, vi kan få ting til at snakke sammen, vi kan kommunikere, forene ting. Og hvem var det lige, der forenede noget her i Norden i gamle dage? Jamen, det var Harald Blåtand, der jo samlede de her riger og på en eller anden måde kunne få folk til at arbejde sammen på tværs af de der gamle grænser. Så det var nærliggende, synes de, at kalde teknologien for Bluetooth-teknologien. Altså Blåtand på engelsk. Vi har nu forladt Vikingmuseet, og nu går vi en tur ned ad Clemensstræde hernede. Man vil se, den skruer lidt nedad, men her, lige indenfor, hvor jeg står, der gik jo så faktisk volden omkring en gammel vikingeby. Og inden for voldene, det skal lige siges, altså vikingebyen blev ikke op til år 1070, hvor vikingeperioden sluttede. Den blev altså ikke større end 500 mennesker, der var inden for voldene. Så det var et ret lille område, og det var med nutidens alen ret få mennesker. Alligevel var det en betydelig by dengang. Når gaden skråner nedad her, jamen så er det fordi, at det er kun heroppe under, at volden er intakt. Så har man jo brudt den ned, og det er faktisk kun lige heroppe, at man har noget af den gamle vold intakt. Vi har så nogle andre tegn på, at den har været der, og det vil vi komme tilbage til.
på turen. Men nu bevæger vi os simpelthen en tur, der i store træk går rundt om den gamle vikingeby Aros. Her der får vi så lige et kig ned mod Aarhus Å. Og man kan se, at der går en trappe ned, og man kan faktisk forestille sig, at det var her, man gik ned af volden omkring vikingebyen, ned til åen, som jo fungerede dels som en beskyttelse mod syd, altså voldgrav fungerede den som, men den fungerede også som det sted, hvor man kunne lægge til med sine skibe. Og så skal vi lige ned og se en lille interessant butik her skråt overfor. Ja, her der er jo så en ting, der nok vil interessere turister og gæster i byen, når vi snakker vikingetid. For herinde der kan man faktisk gå ind og købe museumskopismykker. Og det vil sige, at man kan finde kopier af smykker, som blev fremstillet i forskellige tidsepoker. Og heriblandt også smykker fra vikingetiden. Hvis vi lige går tilbage og tænker på åsiden hernede til den her side, så vil jeg sige, at arkeologerne de har kunne boldre sig i de bygninger her, og de har også været nede i kældrene under nogle af de bygninger her og fundet interessante ting, og blandt andet har de jo fundet rester af de gamle boldværker langs med åen, hvor vikingerne lagde deres skibe. Ja, vi står nu her nede ved åen, hvor vikingerne som sagt havde deres skibe liggende. Og det er jo så den tydelige afgrænsning af vikingebyen. Vikingebyen var den vej ind til venstre for mig. Men det vi står på, det er Immervad. Vi står på en bro over åen. Og der har fra gammel tid af, muligvis ikke helt tilbage i vikingetiden, været et vadested over åen, hvor man kunne komme tørskoet over. For man skal forestille sig, at åen dengang var noget bredere end i dag, og det var noget af et sumpet område, det her. Men man ved altså, at fra op i den tidlige middelalder, altså vi snakker 1200-tallet, jamen, der var der et sted, der var der et vadested over åen her, og det er et af de ældste gadestrøg i Aarhus, lige uden for den gamle vikingevold, som hedder Immervad. Vikingebyen gik jo ikke længere end herud til, så vi har ikke gået mere end et par hundrede meter op fra Vikingemuseet, så det siger jo også, at det var en ret lille by i virkeligheden, målt med nutidens alen. Vi bevæger os nu lidt vestpå, lidt uden for den gamle vikingeby, for vi skal ud og se byens første domkirke om lidt. Men vi står og kigger ud af Vestergade, hvor vi skal et lille stykke ud af. Og det er en af de ældste udfaldsveje fra byen. Op i middelalderen ved man, det har været en meget betydelig udfaldsvej. Og det var det også efter middelalderen, efter reformationen. Efter reformationen, der kom der jo, og nu springer vi lige lidt fra vikingetid og op mod nutiden, der kom der jo et nyt købmandsborgerskab til magten her, overtog sådan set magten fra de før så magtfulde biskopper, kan man sige. Og de byggede fine købmandsgårde her på torvene her i den indre by, og også efterhånden ud af Vestergade. Og lige her bag ved os, der har vi Magasins bygning, som er fra 1960'erne. Ikke sådan noget særligt prangende, rent arkitektonisk. Men I har lige set, jeg har lige vist jer et billede af det, der lå her før, som er kopieret ind der, hvor det lå, billedmæssigt. Og det er en gammel købmandsgård, en af de fineste, vi har her i Aarhus, fra 1597. Og når jeg siger har den, så vil man måske sige, jamen den er jo væk. Jamen den er ikke helt væk alligevel, for den står i dag oppe i den gamle by, og det er den, som er kendt som Borgmestergården i den gamle by. Når en købmandsgård blev kaldt Borgmestergården, så og det var meget, meget logisk at gøre det, så hænger det jo sammen med, at de købmænd var magtfulde, og mange af dem blev politikere, og en del af dem blev også borgmestre i byen. Derfor navnet. Det sjove historie om den bygning på billedet, I så, det er, at den blev revet ned ikke én gang, men to gange. Der var en behjertet menneske, der hed Peter Holm, som synes, at omkring år 1900, hvor ellers alting skulle til at gå rationelt til i industrialiseringen til i navn, og man rev mange af de der gamle og også til tider forfaldende købmandsgårde ned, så synes han, at man skulle prøve at redde nogle af dem. Det tog han på sig som projekt, skaffede nogle midler til det. Og det første, han kastede sin kærlighed på, det var den gamle købmandsgård, I har set, der lå her. Den blev så revet ned og omhyggeligt katalogiseret og flyttet i småstykker ud
ikke til den gamle by, men ud sydpå, syd for Aarhus til Tangkrogen, hvor man i 1909 lavede en landsudstilling. Der ville Aarhus gerne vise alt det, vi kunne her i Aarhus med kunst, håndværk, industri osv. Det var et frygteligt regnvejr de 3 uger, landsudstillingen varede. Men folk kunne gå indendørs i den gamle købmandsgård, og for 25 øre kunne de se en udstilling om byens historie. Og det var så populært, så de 25 øre, det blev til så mange penge, så det kunne man faktisk finansiere flytningen frem og tilbage for. Fordi den blev flyttet en gang til, denne købmandsgård, nemlig op til det, der blev til den gamle by, et hjørne af Botanisk Have i Aarhus, ligger den vej ude. Og i dag er jo et verdensberømt open air museum, der fortæller om købstederne, de gamle købsteder, hvordan de kunne se ud osv. Så det var den første bygning, der kom til den gamle by, takket være Peder Holm. Og han nåede at få 3 andre huse, inden han så fik åbnet den gamle by i 1914 for publikum og blev den gamle bys første direktør. Men nu om lidt, så går vi tilbage til vikingetiden. Vi står her foran Vor Frue Kirke i Aarhus. Den hedder faktisk også Sankt Nikolaj Kirke. Og Sankt Nikolaj var helgen for de søfarende, og det er meget logisk, fordi vi er jo en søfartsby, har været det lige siden vikingetiden. Så at det var en skytshelgen for de søfarende, der har givet navn til kirken, er logisk nok. Men ellers så kirken, som vi ser den her, den blev opført i 1240 af dominikanermunkene, dem der også blev kaldt sortebrødre. Man vidste så godt, at der engang i 900-tallet, fra midt i 900-tallet, havde været en trækirke heromme, som man regnede med, jamen det må have været byens første domkirke, og det er den, man så på modellen inde i Vikingemuseet, liggende lidt uden for byen. Der var Aarhus et bevnet bispesæde i 948. Biskoppen sad godt nok nede i Bremen. Han hed Reginbrandt. Han kom aldrig til Danmark. Men der var det bispesæde, og der blev bygget en trækirke, som domkirke har. Så sker der det, at der bliver på et tidspunkt, så angriber den norske kong Harald Hårderåde. Han angriber Danmark og brænder den her kirke ned. Og man ved faktisk ikke præcis, hvor den har ligget, men den har ligget her et sted. Så i lang tid så er det sådan, man ved ikke bedre, end at jamen, så kom dominikanermunkene, og de byggede den her kirke i 1240. Men på et tidspunkt, så skal den renoveres. Det er omkring 1955. Der skærer man så noget buskads ned, som har stået rundt omkring kirken, blandt andet. Og så ser man de 3 vinduer, vi ser her bag ved mig. Og da man kigger ind ad dem, så kan man se, at der er noget interessant derinde. Faktisk så er der dernede, finder man ud af resterne af en gammel stenkirke. En krypt under en stenkirke. Man finder så ud af, at den er ikke mere ødelagt. De har selvfølgelig smidt de vælvinger ned, der dannede tagvælvinger. Dem har de smidt ned i bunden for at få plads til deres gulv i kirken. Men de er ikke mere medtaget, end man kan få dem op igen og rekonstruere dem. Det er så en stenkirke, som man regner med at bygge 1060-1070, altså mod slutningen af vikingeepoken, som har afløst den gamle trækirke, der blev brændt ned. Så det er så at sige Aarhus anden domkirke, der har ligget ned under den her. Og den blev bygget i et materiale, der hedder frådsten. Og man siger, at det er i dag, at det er det første hvælvede kirkerum i Skandinavien bygget i sten. Men vi går ned og kigger på det. Ja, vi befinder os så nede i kryptkirken, som man som nævnt fandt i 1955. Og det er en del af den domkirke, der var på stedet, bygget i sten. Det er frådsten, en slags kalksten, det er bygget af. Man skal forestille sig, at det er ikke de nøgne sten, som man ser nu. Den har helt sikkert været hvidkalket. Og så skal man forestille sig, at den har ligget under et større kirkerum. At det her det er kun krypten under domkirken. Den har været noget større, hvor stor ved man selvfølgelig ikke.